Vi har bare givet dem der på Adam Prentice. Der er ingen, der synes, vi skal sætte prisen højere på marken. Måske sige 25 mil eventuelt, og så... Jeg synes ikke, vi skal med den. Overhovedet ikke. Altså, vi kommer aldrig til at tjene 25 mil igen. Jo. Jeg synes særligt bare, vi skal af med den. Altså, jeg synes godt, vi kunne gå af med den, men så skal det være i hvert fald højere end 15 mil. Ja, det er det. Altså, jeg synes, at vi skal have ejerskab over lufthavn. Den holder vi. Den synes jeg stadig, vi skal holde fast i. Og så et beløb oveni. Altså, jeg synes godt, man kunne sige, så ved jeg godt, at det måske vi går ind med marken, som man står, men det er fandme også en syg byrde. Jeg ved godt, det er, vi ikke ser lige så stærke ud, men altså... Man kommer til at betale de 25 mil. Men det er jo det, hvis de ikke gør det, så laver vi bare den anden bil. Så 25 mil for, de får marken og omdan, og vi skal have alliancen nede i lufthavnen, og vi kan stå gratis på marken og omdan. Yep. Fuck, de er mange, bro. Lige når vi starter, har I også haft meget, mange problemer med politiet her de seneste par dage med, at de virker lidt aggressive. Eller det er bare os. Ja, yeah. Fandme meget on off. Det er on off, så det er i perioder med jer også, hvor de nogle perioder er rigtig meget ude efter jer, så ikke, eller hvad? Det er lidt som om, uanset hvad vi gør, så er det sådan... Jeg ved ikke, Carl, du havde et scenarie i går, du kan fortælle. Ja, men altså, de hurtigt tester kenderen i lommen, hvis du forstår, synes jeg. Også med helikopter, eller hvad? Helikopter lige frem, det er ikke... Vi har oplevet, der er nogen af vores, der render selv, og så kommer der sgu en helikopter lige at tjekke. Ja, det er hverdag. Vi blev også holdt ind i går, og så var der bare en panser, der skød med en M4 lige pludselig. Jeg skulle bare lige høre, om det kun var os, der oplevede sådan noget lort der, men det kan godt være, det ikke er det. Det skal jeg ikke kunne sige. Fuck det. Lad os komme videre til teksten, mand. Ja, lad os gøre det, mand. I har lagt et bud på 15 millioner, samt at vi får lov til at sælge i lufthavnen og stå på marken gratis. Yes. Marken er noget, der står rigtig kært. Det er noget, vi har ejet i rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Og den har sgu tjent os mange penge, så den holder også rigtig kært. Så vi kommer egentlig lidt med to valgmuligheder. To bud, vi gerne vil give jer. Det ene er lidt et modbud til jeres bud. Det er, at vi sætter prisen en del højere op. Det gør vi også, fordi vi mener, at marken den er så meget værd, og du kan tjene så meget på den. Selvfølgelig også på tid, men du tjener også sindssygt på den mark. Og det ligger egentlig på 25 mil, samt at vi får lov til at sælge i lufthavnen. Og stå på marken. Og så det andet bud, vi kommer med, det er, at vi beholder ejerskabet på marken, men I får lov til at stå der gratis og varme, samt vi får alliance nede i lufthavnen. Okay. Så, jamen, budene, de er sgu... jeg tænker lige, vi vil snakke om dem i hvert fald. 100%. Vi lige kan trække tilbage i 2 minutter. Selvfølgelig. Lad os ikke gøre det godt. Ja, caller nu, gutters. De kommer tilbage og siger, ned på knæ, vi tager mange fra efter dags dato. I skal ikke røre den derop. Kommer det op, så er der problemer, mand. Så er der fucking krig. Kan du fatte det? Det tror jeg. Der er en af dem, der mangler. Tror I det også det, eller hvad, chat? Tror I det? Jeg kan høre en helikopter. No way. Ain't no fucking way. I skal bare vide, hvis jeg bliver taget, jeg har ikke noget i min lager eller noget som helst. I skal bare vide, hvis jeg bliver taget, så ligger der fuck mig i min lager. Så jeg har lært fyldt op, mand. Jeg lærer dig også fyldt op, bros. Og der er hardt, hvis de ikke kommer til det, eller hvad? Jo, det er, når de er færdige med den, der de er i gang med nu, så kommer de efter os efter. Det tror jeg ikke, fordi jeg synes, altså vi giver dem et bud på begge veje. Hvad gør vi, hvis de ser 20 mil på marken? Så siger vi 25. Siger vi 25, og den kan ikke rykkes. Kan du fatte det? Vær så god da. Jamen altså, jeres første bud, det er... Ja, kan vi godt afslutte nu, fordi det er ikke noget, der lige siger sådan noget. Første bud, det er vi lidt interesseret i. Du siger 25 mil. Sagde du ikke, at du ville afslutte det første bud? Nej, andet bud. Nå, andet bud, okay. Ja, vi afslutter andet bud, det der med, ja, hvor at vi står gratis på marken og... Ja, 100. Ja. Så vi er villige til at gå ned til 20 millioner og byde det. Og så får I alliancen, I får gratis, ja, I kan stå gratis på marken om den. Og så får I alliancen i lufthavnen. Altså, lad mig sige det sådan her, det var... Jeg har en indvending, hvis der. Det var meget svært ligesom for os, at vi skal gå ind i marken og ligesom få den solgt. Og der var nogen, der var oppe i nogle meget, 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 meget høje beløber. Så jeg tror egentlig 25 mil, det er sådan det laveste, vi er villige til at gå, før vi føler, at vi ligesom har lavet en god deal. Det var også derfor, vi ligesom... kom med et bud, fordi vi gerne vil vise noget respekt over for jer, ligesom kom med et bud, så ligesom havde en pris af, hvad vi gerne vil have. Men jeg tror 25, det er lidt det al max minimum, vi vil give.
Ja, men vi har snakket om 22,5, det er max, vi vil give. Jeg ved ikke, at jeg siger 20, men 22,5, det er max. 25, det synes vi er billigt nok i forvejen, i forhold til, hvor meget I kommer til at tjene på den. Man får stor interesse for pusher og så videre. Man får en masse nye arbejder og folk, der gerne vil ind og så videre, fordi det ligesom viser, at man er en stor bande. Så derfor så ligger prisen fast på 25. Men det... Der sker jo også ting og sager for tiden lige pt, så der er mange, der rykker fra coke til amf lige pludselig, fordi amf begynder at blive bedre. Også fint nok. Hvis I ikke har 25 mil, så er det også fint nok. Så det er fint nok, hvis I ikke har penge til det jo. Det handler om også om at få sin folk til ligesom at blive på coken. Jamen altså, hvis I ikke har penge, gutter, det er helt fint. Vi kan ikke rykke videre fra 25, altså. Hvis I ikke har penge til det, så er det også fair nok. Så der, vi går heller ikke ind i Lamborghini... Mig, selvfølgelig har vi pengene. Vi går heller ikke ind i Lamborghini dealership og spørger om en rabat på en 5-mil bil. Forstår du, hvad jeg mener? Enten har man 5-mil, eller så har man det ikke. Forstår du? Sådan er det her. 25-mil eller ikke? Det er vores synspunkt. Vi har 25-mil, kan jeg love dig for. Hvor meget vil I byde, siger I? På næste gang, Robert. Modtaget. Fint nok. Ja, vi vender det lige. Vi vender lige jeres bud, efter vi har lige et møde, nemlig. Lav lige fuld fake. Vi skal trække den op til 22,5. Så og er det, ja, vi er 25, det takker vi nej til. Men vi kan snakke sammen igen på til om der er noget andet, vi er interesseret i. Måske se om vi står anderledes med FF, end vi gør lige nu. Og så har de også problemer med FF? Forhandle om der. Skal lige du kan se, hvordan du står med FF, og så vil du snakke med bagefter. Jeg siger, vi kan tage et møde på et andet tidspunkt. Se om der er noget andet, vi er interesseret i, eller en anden måde at handle på. Ja, okay. 100%. Så. Jamen, tak for mødet. 100%. Ja, lige over. 100. I lige måde, mand. Med MG mod, der fik de chancen for enten at give de der 25 mil, som der blev aftalt, eller også så kunne de få en alliance, der gik ud på, at vi kunne få sig selv i lufthavnen. Og de kunne få lov til at farme og omdanne gratis på marken om den selvfølgelig. De gik hverken med til det ene eller andet, så det er som det er. Og jeg ved ikke, hvordan I fortolkede det. I andre, der var stort til mødet, men jeg fortolkede det som om, at de virkede stadig, som om de var interesseret. Og jeg lugtede lidt, at muligvis de godt kunne få på lidt move på marken. Så ja. Jeg lugter et move. Personligt, jeg lugter et move. Det gør jeg. Især på grund af den måde, de håndterede lufthavnssituationen dengang. Dem, der ved det, ved. Forstår I? De lige pludselig de rykkede bare 15 mand eller 12 mand klokken 1 om natten. Så. Det er sgu nok sådan noget derude igen, bare på marken, ikke? Vær klar på det. Og især nu, når I går op, hvis I tager op og tager betalingen på marken og sådan noget der, så tænker jeg om, kunne der ikke være for lidt nu? Ved I, nu når vi er her, skulle vi så eventuelt prøve at tage op på marken og tage betaling? Jeg ved ikke, om det er det værd, eller hvad tænker folk? Bare lige for os at vise, at vi stadig er der, forstår jeg mener? Så folk de får det at se, ja, agtigt. Er det det, vi gør, eller hvad? Ja, men vi skal også være vågne, når vi kører op. Vi ved ikke, hvad de kan finde på, de der. Jo, lige præcis. Det er derfor. Nu tager vi det op, så ser vi også, hvad der sker. Jeg synes, vi skal ud gøre det. Jeg synes, vi alle skal gøre alle. Ja, selvfølgelig. Ja! Ja! Ja, tak, mand. Så kør, som du snakker så højt, mand. Kom nu. Så er det ikke, de kører på. Kør nu for helvede. Kør, mand! Benerne i bunden, mand! Hvad er det, der sker der, mand? Det er dit billige læs. Kom nu. Ja, ja. Man, det er ikke, det er virkelig ikke den her måde, vi bruger at køre ned, men yes, det gør vi. Personligt, jeg har ikke kørt den her vej. Der har altså politibiler og alt muligt, gutter. Hvor? Jeg kan se politibilen, nej, oppe ved kirken. Den sidder og tager billeder, den tager billeder på kirken. Ej, det er jo ikke sjovt. Hvorfor kører vi ikke bare vores bil? Vi kører bare over gunpoint, og kom, min bil. Jolle. Det er for sygt. Der er fucking gutter, der er fucking mange, der er mere, der er ikke, der er mere, der er mere, der er mere, der er mere, kom væk, kom væk, kom væk, kom væk. De er fucking mange, de er fucking mange nu. Altså, hvorfor ved de, at vi kommer der, chat? Hvordan fuck ved de det, bro? Ej, men det er sygt, mand. Altså, hvordan vidste de lige det? Det vil jeg virkelig gerne vide. Ikke tænk, bare vink, min bror, nu kører vi. Hvordan vidste de, at vi vil tjekke marken lige nu? Altså, har vi en snitch på radioen? Altså, har vi en eller anden insider? Har vi en Vi bliver jagtet. Ja, vi bliver stoppet, vi bliver... Op til at ventes. Motor. Åh, det er fandme vildt, det mener jeg. Bror, mand, vi selv bollede panserne, de er over det hele. Der er latterlig mange, vi kan ikke gøre en skid. Hvis jeg brænder forbi dem, så bliver vi også selv bollede, jo. De drøner bare rundt, som var ejet i byen, bror, men de man skulle tro, der er en bande, jo. Det er det også. Men er det ikke også det? Det er no cap. Det er det. Info, hvor rusher de? Motor, vi brager dem dernede, vi kommer så hurtigt, vi kan. Hurtigt, skynd jer, vi er inde under gunpoint. Yes, vi kommer. Vi kører ved live invader, vi er på vej. Det skal vigtigt, skynd jer. Der bliver skudt. Er det jer, der skyder, gutter? Ja, nej, det var panserne. Hvor fuck skyder de?
Vi ser dem. De har en betjent i stripsyr. Hvad laver de? Skal trække sig, eller fucking aflever den der. Ej, hvor er det sygt det her, bro. Bande, der bro, det er jo en bande, det her. Lad os bare knyde op om, det er svin. Kom, er klar. Overgiv dig, eller du bliver skudt. Overgiv dig, eller du bliver skudt. Lige nu. Kald på radio, de skal trække sig lige nu, eller du bliver fucking plaffet. Sig, de skal trække sig. Læg den der riffle med det sammen nu. Sig det nu! Du er fucking for langsom, din spasserlamme, mongol. Vi har nok en panser. Bro, man, han trækker til med vilje, den fucking spasser, mand. Ingen frygt. Fuck dig, din mongolunge, mand. Tre skud i hovedet, mand. Fucking på inden. Altså, det er for sygt, det der også, jo. Det skal bare være klart. De der hjelme, ikke også? De er for sygt. Det er også størst. Der er en plads. Kom. Højre side. Kom. Eller så læg dig ned, en der tæt. Jo, hvad laver de? Løb, bror, løb. Du kan ikke lægge bagagen på den her. Ellers så en af jer ligge. Kom ud, læg jer ned, og så tag. Altså. En af jer, hurtigt, ligge. Kom nu, en af jer, bare. Ej, hvor er det sygt, det der, bror. De er helt væk. Altså, ej. Bro, hvad er det, de laver, bror? Bro, læg ham ned. Hop ind i bilen i stedet for normalt. Læg, kom nu. Det er for sygt. Du er omringet, mand, og din fucking spasserlam mongolunge, mand. Er du dum i hovedet, eller hvad? Altså. Hvem er det, der han ved, er der? Kom nu! Jeg er væk, de løber tilbage. Fint, mand, kom væk, mand. Det er for sygt til mig, det her, bro. De har ingen frygt. Ingen frygt whatsoever. Jamen, det er lyd, unge. Hvis de der panser ikke var her, jeg havde fucking aldrig lyttet din lille lyd, unge, mand. Jeg er ligeglad, gutter. Det bliver shoot cops on site nu. Jeg er bedøvende, mand. Kald mig Kian Copkiller fra nu af. Jeg er ligeglad, bro, mand. De er for syge i hovedet, dem der. De har ingen frygt. Vi kører herop. Jeg sværger også, ham der panser, jeg skal tre skille bil i hovedet. Ja, jeg skød dem tre gange i hovedet, men fuck det. Ikke nu. I hopper bare ind. Alle sammen, hop ind, skift tøj med det samme, og så holder jeg posten, okay? Bare ind og skift tøj med det samme, så holder jeg posten. Værsgo. Så eventuelt få en til bil ud, så vi ikke er helt fucked. Særkild, er du på radio? Jeg er på radio. Jeg synes lige, vi skal mødes. Jeg synes, vi skal snakke om det her. Jeg ved ikke, hvad vi gør, men vi skal i hvert fald mødes lige nu, og så skal vi snakke om et eller andet, fordi det er for sygt, det her. Fordi du skal tænke på, hvis der er ikke nogen snitches, jo, så altså. Men der må være en snitch, jo. Det tænker jeg da. Det skal være. Der skal være en, der snitcher, jo. Så er det ondt, det er alle sammen. De hele tiden ender mig. Det er hver gang, vi er ude og lave noget, jo. Det er hver gang. Så er der bare fuld rum, jo, på on the spot, man. Men de vidste jo bare, at vi var dernede. Det er jo tydeligt, jo. Altså, i min optik, så kan jeg ikke se, hvad der skulle fraholde os fra bare at begynde fuld aflivningssæson. Altså, det mener jeg dybt seriøst. Det er jo kritisk. Prøv at de går ud som en bande, jo. Altså, det gør de virkelig. Gud og fronter vores ting. Ja, jeg fik lige ondt ud af, så vi er på radio. Elias og mig, vi er oppe ved oliefeltet lige med. Lad os lige lægge os op på bakken bag, eller op ved oliefeltet eventuelt. Bare parkerbilen. Oliefeltet, ja, oliefeltet, det er også blevet kaldt sådan 15 gange, tror jeg snart. Jeg vil gerne have, at folk de kører hoppe op på bakken eller bjerget der over for oliefeltet. Så parkeres køretøjer, eller biler, eller fuck det, og så bare løbe over. Er det os, der er galt med? Jeg sidder bare, fordi jeg får at vide, at det er os, der er galt med nogle gange nemlig. Så vi bare vide, hvad fuck det er, vi gør galt her. Jeg ved det ikke. Jeg simpelthen ikke. Okay, kan vi ikke lige alle, som kommer på oliefeltet, og så kommer på det bjerg eller bakke, der er lige foran, tak. Nej. Hey, lad os lige være ærlige, gutter. Okay, gutter. Lad os nu bare være ærlige. Gutter, der er ingen grund til, at vi laver det her fucking cirkus show, mand. Vi kommer nu. Modtaget. 15 år senere. Jeg har gjort alt for den her bande, så skal jeg sidde og snitche. Nej, bror, det er også ærligt snak, ikke også? Jeg synes, det er for sygt, at vi skal lave det der. Det er fordi, jeg ved, at der ikke er nogen, der snitcher, bror, man. No way, man. Nå, gutter, fuck det der. Jeg forstår, hvad du siger. Elias. Lad os prøve at se indad, gutter her. Lad os prøve at se indad. Hvad har vi gjort forkert her? Hvad har vi gjort, der lander os i problemer her? Kunne vi have gjort det bedre? Kunne vi have gjort det anderledes?
skud først. Jeg vil virkelig gerne vide, hvordan... Jeg vil gerne vide, hvordan... En ting. Hvordan gik det så galt op på marken? Okay, lad mig forklare. Var der nogen, der har et godt indblik i det? Ja. Vi var der, min bror. Jeg var der også selv, men jeg vil gerne vide det fra jeres vinkel. Vi var nede til betalingen, så var der folk på os der. Mm-hmm. Og så ser de så, at Romeo tager billeder af os. Så er vi vesten af og hopper ind i bilerne og siger som alle sammen, at vi skal køre væk. Og så smutter vi så også væk. Så møder vi dem nede i krydset, og så... Vi lidt bare efter os, prøver der sind, og der var, ja, så kører vi bare væk, fordi jeg ser os med våben. Der var to minutter ved marken, som jeg lige givet dem strips på, som der snakker over radioen. Og jeg tror, de snakker med politiet lige udsagt. Ja, okay. Ja. Der I siger, kom. Der var der to, der med maskering, med mærkelige maskeringer. Okay. Så det du siger, det er, at der muligvis skulle have siddet nogle civile politimænd på marken og infiltreret marken, eller hvad? Lige præcis. Det er også fucked up. Altså det kunne selvfølgelig godt være, men jeg synes bare, at det virker lidt for ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, bro, mand. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, vel, men det virker sgu lidt for tilfældigt på en eller anden måde, at det er hver gang, vi laver noget, så er det der. Jamen, dumbbød. Har vi muligheden for, at der er nogen, der er blevet chippet? Nogen, der har en chip i bilerne, eller telefonerne, der bliver aflyttet? Skal vi begynde at købe telefoner? Jamen, hvad gør vi herfra, Gudders? Det er jo kritisk. Vi mister mænd, vi mister ressourcer, vi må gøre det anderledes, vi må gøre det bedre. Jeg fik faktisk en lille snak med panserne i sætterne. Aha. Jeg spurgte dem, hvorfor er det, jeg blev så lyderlig her på tiden, og hvorfor er så mange? Så sagde de, jamen, der er mange skyderier, så vi skyder tilbage og får udstyret jeres ressourcer og dit og dat. Så jamen, tror jeg, der bliver med at blive fucking lavet våben. Ligesom I også får lavet våben hele tiden. Så sagde de, jo, det kan godt være, men til sidst har I dig en ende. Jamen, det er I også. Nej, vi har uendelige ressourcer, så vi... Okay, så han har uendeligt liv, eller hvad er det, han siger? Ja, det er jo... Så han frygter ikke sit liv, men han har uendelige ressourcer, det er det, han... Altså, prøv at høre ham, bro! Prøv at høre det her, bro! Det er så mig, jo. Vi går bare ned og tager et nyt våben. Jalla, vi ruller. Skal vi komme ned herfra, man? Jeg er ikke en bjergkid mere nu, man. Vi er videre. Jalla.